Jeg er på vej op og tale med vores nye kulturminister om nogle af de emner, som vi synes i musikbranchen er højpolitiske lige nu. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre hendes syn på sagen. Jeg har læst, at du siger, at den vigtigste kamp for dig, det er kampen mod tech-giganter. Ja. Hvilke tanker ligger der bag det? Vores unge mennesker bruger 5 timer om dagen i gennemsnit på sociale medier. Og det er deres primære kilde til nyheder. Det har konsekvenser for vores demokrati, det har konsekvenser for deres mistrivsel, kan vi se nu. Og det er også en stor påvirkning for rigtig mange andre i vores land, uanset om det handler om vores demokratiske samtale. Nu har vi kommunal- og regionsrådsvalg lige om lidt. Der fylder de her sociale medier og tech-platforme også rigtig meget. Men det handler også om, altså, hvad man som artist oplever at have af muligheder for at komme ud med det, man laver. Så jeg vil ikke sige, at den vigtigste kamp er imod tech-giganter, fordi jeg tror, det at være digital og manøvrere på de her platforme, det er kommet for at blive. Men det skal simpelthen følge nogle regler, som er besluttet af os i fællesskab. Altså, de skal være underlagt demokratiet og ikke omvendt. Og det vil sige, at når man som artist producerer noget, man har rettighederne til, og gerne vil have det ud, jamen, så skal man opleve, at det er muligt og ikke kæmpe en ulige kamp. Ja, man står meget sårbar som sangskriver over for de her tech-giganter, og kan faktisk ikke indgå i en forhandling lige der. Så hvad er det, vi skal gøre ved det? Altså helt grundlæggende oplever vores medlemmer ikke, at der er en fair betaling for streaming. Og det er jo blevet ekstra synligt i corona, når der ikke er live-indtægter. Mm. Streaming er bare, altså i hvert fald for en sangskriver, ikke noget, du kan regne med som indtægt. Og alligevel er det så stor en del af den måde, vi forbruger musik på, eller den måde, lyttere bruger musik på. Hvad skal vi gøre? Jamen, for det første, så skal vi jo politisk sørge for at have jeres ryg, når vi diskuterer ophavsretsdirektiver, og når vi lægger rammerne for, hvordan der skal forhandles osv. Men vi skal også have jeres ryg, når det handler om, at man ikke bare fra den ene dag til den anden kan tage alt dansk musik ned af YouTube, for eksempel. Altså, det er fuldstændig uacceptabelt. Altså, ligesom de ikke må tage DR's app ned, fordi de er utilfredse med, at Onkel Reje sidder med en lakridspipe, så skal de heller ikke kunne tage alt dansk musik ned, fordi de er utilfredse med, hvad for en forhandling, der foregår omkring betaling. Altså, det er en ulige kamp for en enkelt artist, og derfor er vi nødt til at tage den i fællesskab, og vi er også nødt til politisk at gå ind og tage noget ansvar for det, som vi også har forsøgt med nogle af de ting, der allerede er besluttet, men som vi også fortsat vil gøre. Og apropos det, så tusind tak for første del af implementeringen. Og jeg ved godt, at anden del er skubbet til foråret, men jeg er alligevel nysgerrig på at høre, hvad er vigtigt for dig i hele den her implementering, anden del af copyright-direktivet? 2 ting. Det ene er at give danske kunstnere mest mulig rygdækning, men også at have en proces, hvor I bliver hørt. Og derfor så kan det godt have en værdi, at anden halvdel af implementeringen er skudt lidt, fordi det giver mulighed for en inddragende proces på en anden måde. Men mest af alt, at så handler det her om politisk at stille os på den rigtige side, og det forsøger vi at gøre, det håber jeg også, I kan mærke. Og i de her år er der en voksende bevidsthed omkring, hvad det er streaming betyder, hvad det er tech-giganter betyder, hvad det er sociale medier betyder, og de har fuldstændig ændret spillepladen. Og jeg oplever, at jeg og mine politiske kolleger har sovet i timen på, at de har fået en meget, meget stor indflydelse meget hurtigt, og den politiske regulering er ikke fulgt med. Og det har vi så en opgave i at sørge for at sker i de kommende år. Det lyder godt. Det er ikke nemt, men vi vil meget gerne, og det kommer så til at kræve nogle kræfter. Men til gengæld er det noget af det vigtigste, vi har over for os i mange år, der kommer. Tak. Selv tak.